Hvis du er på vej ind på det danske boligmarked, så er der et ord, du simpelthen skal have styr på. Ejerskifteforsikring. Og det lyder måske lidt teknisk, men bare rolig. I dag der tager vi det hele fra toppen, så du er klædt på til at træffe det helt rigtige valg i en af dit livs allerstørste handler. Altså, prøv lige at forestille dig scenariet. Du har måske været til et hav af fremvisninger, og så pludselig er det der bare drømmehuset. Det, hvor alt bare klikker. Haven er lige i øjet, køkkenet er præcis som du har drømt om. Du kan simpelthen se dig selv stå der med morgenkaffen. Den følelse ikke. Men lige i hælene på den der fantastiske følelse, så kommer der ofte også den der lille navne tvivl snigende. For hvad med alt det, man ikke kan se? Hvad gemmer sig egentlig bag de nymalede vægge? Er der styr på rørene? Hvad med de gamle elinstallationer? Eller den der lille utidighed i taget, som først viser sig, når efterårsstormen rammer? Ja, det er jo den helt store frygt for enhver boligkøber. Og den frygt, den er desværre ikke grebet ud af den blå luft. Tværtimod, se lige på det her tal. I hele 1 ud af 5 bolighandler i Danmark, der bliver ejerskifteforsikringen faktisk brugt. 1 ud af 5. Det viser jo med al tydelighed, at det her ikke bare er et teoretisk hvad nu hvis scenarie. Det er en helt konkret risiko. Skjulte fejl er, ja, desværre en ret almindelig del af det at handle hus. Okay, så det var den dårlige nyhed. Nu til den rigtig gode. For her i Danmark har vi heldigvis et ret unikt system, der er designet til at takle præcis den her usikkerhed. Det hedder huseftersynsordningen, og det er faktisk en ret genial konstruktion, for den er lavet til at beskytte både køber og sælger. Og for virkelig at forstå, hvor smart det her system er, så skal vi lige spole tiden tilbage. Før 1996, der hang sælger simpelthen på et 10-årigt ansvar for alle skjulte fejl. 10 år, forestiller lige det. Det kunne jo betyde personlig økonomisk ruin, hvis der dukkede noget alvorligt op. Huseftersynsordningen er derfor lidt ligesom en fredsaftale. Sælger slipper for det her kæmpe ansvar, og til gengæld får køber så en klar og tydelig mulighed for at forsikre sig. Det skaber simpelthen tryghed og klare linjer for alle. Det her system, vi har i dag, det er jo ikke bare opstået ud af det blå. Det er blevet bygget op og forbedret over tid. Det hele startede tilbage i 96, hvor hovedformålet var at få fjernet det der gigantiske ansvar fra sælgers skuldre. Så i 2000 gjorde man det endnu mere attraktivt for køber ved at sige, hey, sælger skal tilbyde at betale halvdelen af præmien. Og senest i 2012, der strammede man nettet endnu mere ved at gøre en elinstallationsrapport til en fast og obligatorisk del af pakken. Så det er blevet bedre og bedre. Okay, og nu bliver det rigtig interessant. For hele det her fantastiske sikkerhedsnet, det slår jo ikke sig selv til. Det er sælger, der sidder med nøglen. Det er sælgers handlinger, der låser op for hele systemet. Så lad os se på, hvad sælger helt konkret skal gøre. Det handler grundlæggende om 3 ting, som sælger skal have styr på. Første skridt. Få lavet de officielle rapporter. Det vil sige en tilstandsrapport og en elinstallationsrapport, udført af professionelle selvfølgelig. Andet skridt. Indhente et reelt bindende tilbud på en ejerskifteforsikring. Og tredje og meget vigtige skridt. Sælger skal formelt og skriftligt tilbyde at betale halvdelen af præmien på den her forsikring. Og her kommer det allervigtigste. Alt det her skal være klaret og givet til køber, inden der bliver sat en underskrift på købsaftalen. Timing er alt. Super. Så har sælger gjort sit. Og så ryger bolden over på købers banehalvdel. Det er nu, du som køber skal træffe et valg. Og det er super vigtigt at forstå, at det ikke er lovpligtigt at tegne den her forsikring. Det er dit valg. Men, som vi jo allerede har set, så er det altså en ret stor økonomisk chance at tage, hvis man lader være. Som køber står du typisk over for 2 valgmuligheder. Der er en basisforsikring, som normalt dækker i 5 år. Og så er der en udvidet model, der kan dække helt op til 10 år. Den udvidede dækker, ja, som navnet jo antyder, en del mere. Ting som for eksempel ulovlig bygningsindretning, eller hvis grunden viser sig at være forurenet. Og hvordan er det så med betaling? Jo, altså, sælger er kun forpligtet til at betale halvdelen af den billigste 5-årige basisforsikring på markedet. Hvis du så vælger den dyrere udvidede forsikring, så er det dig, der betaler den ekstra pris. Det er fair nok. Okay, nu skal du spidse ører, for det her er nok det punkt, hvor flest misforståelser opstår. En ejerskifteforsikring er ikke en slags magisk all-inclusive police, der fikser alt i huset. Langt fra. Der er helt specifikke ting, den ikke dækker, og det er altså afgørende, at man forstår de her undtagelser, så man ikke bliver skuffet. Og her er der et nøgledokument, du skal kende. Hustypebeskrivelsen.
Det er et papir, der følger med rapporterne, og som basalt set beskriver, hvad der er normalt for lige præcis den type hus, du ser på. Altså, hvis du køber et hus fra 1920'erne, så kan man jo forvente visse ting, måske en lidt fugtig kælder. Det er en del af husets personlighed. Dokumentet her sætter altså en slags baseline for, hvad der bare er en almindelig aldersskavank, og hvad der er en reel skjult fejl, som forsikringen kan dække. Så, for at opsummere, hvad dækker forsikringen typisk ikke? For det første, alt hvad der allerede står nemt i tilstands- eller elrapporten. Det er jo kendte forhold. For det andet, helt almindeligt slid og ælde. En forsikring dækker ikke, at et 50 år gammelt tag er 50 år gammelt. For det tredje, de her typiske ting fra hustypebeskrivelsen, som vi lige snakkede om. Og endelig, fejl du allerede kendte til før købet. Hele pointen er, læs nu alle de her papirer grundigt. Det er den eneste måde at sikre, at dine forventninger matcher virkeligheden. Okay, vi nærmer os finalen. I sidste ende koger det hele ned til en ret simpel afvejning for dig som køber. Hvad koster forsikringen holdt op imod den risiko, du løber ved at lade være? Og det er et regnestykke, der handler om meget mere end kroner og øre. Det handler om ro i maven. Og den risiko, den er altså ikke bare teoretisk, den er meget konkret. Lad os kigge på, hvad den slags overraskelser typisk koster. Ulovlige installationer? Ja, det løber hurtigt op i 40.000 kroner i gennemsnit. Og hvis vi taler om alvorlige, skjulte fejl i selve husets konstruktion, så kan regningen altså nemt ryge et godt stykke over 100.000 kroner. Når man ser de tal, så ser prisen på selve forsikringen pludselig helt anderledes ud, ikke? Og det bringer os frem til den absolut vigtigste pointe i det hele. Hele det her system handler ikke om at finde et perfekt hus uden fejl. Det handler om at beskytte dig selv mod de rigtig dyre overraskelser. Det er et sikkerhedsnet, der sikrer, at du ikke pludselig står alene med en gigantisk uforudset regning. Så det afsluttende spørgsmål er egentlig bare til dig. Når du står over for at skulle lave dit livs måske allerstørste investering, hvad er den der ro i maven så egentlig værd for dig?